ikke hånd mig, din bitch ass. Jeg tog det. Jeg ved sgu da to forskellige. Halløj, og velkommen til. I dag der er simpelthen kommet et nyt våben, som åbenbart ikke står nogen steder. Jeg har ikke reklameret med, at det skulle komme, og der er ingen patch notes, og der har ikke været nogen update eller sådan noget. Men der kom sådan en harpun, som man kan skyde med. Man kan ikke bruge den som en grappler, det troede jeg lidt, det var først. Men du kan skyde med den, og så skader den 75. Og jeg ved ikke, om den... Om der er HS Multiplier, det fandt vi aldrig ud af. Og så kan man fiske med den i det der fiskehuller, så sådan instafisk. Det er også meget smart. Men den, og så har den 10 uses. Så hvis man bruger... Altså, hver gang man skal ramme en enemy med den, så tæller det for et skud. Så det er ikke sådan... Man er ikke uendelig, men det er også fair nok. Så den leger vi lidt med sammen med Nufi. Så det får I nogle clips af her. Inden I får de clips, både kønne ind i item shop, bøn, så er I altså bare dejlige. Og så må jeg også godt like videoen. Og subscribe, hvis I ikke allerede har, dansk. Ikke allerede har gjort det. Mit mål det er stadig 15.000 inden året omme. Og jeg tror gerne på, at vi kan nå det, for jeg ved, der er mange af jer, der sidder og ser med, som ikke er subscribet. Hvis det er dig, og du ser med regelmæssigt, så altså, sid lige og subscribe. Det vil jeg altså sætte kæmpe stor pris på. Lad os komme til videoen. What the fuck? Jeg tror det der klovnebilshorn, det var mærkeligt. Ja, for det er sådan noget, det stil der, ja. Okay, du har altså... du har altså mål... Ja, på. Jamen, det er fordi, vi skal have wins, Snuffy. Det gik ikke så godt i går, så tænkte jeg, nu må jeg tage et win-outfit på. Har du set, der er kommet en ny pack? Står... Er den der... The Wavebreaker. 200 IQ. Ja, der var den. Jeg sad og ventede på den. Illuminati. Den lama. Lami lami. Men den... Det er nok ikke... Den skal du nok ikke lande på. Nej, det tænker jeg nok ikke langt på med det. Det er ikke noget våben, du kan få lige med. Nej. Jeg lander, og det ved jeg ikke, hvor jeg lander. Jeg lander øst jeg sammen med andre. Jeg lander øst, det gør andre også, men... Ja, jeg lander tanken. Det er den, der tæller. Han no-scoper mig! Bare lige. Jeg får en pump, rammer om fis i hovedet, slår hende ind i et andet rum. Får en sniper. Fordi jeg ser ikke, at no-scoper mig. På en meter. Så er vi ligesom i gang. Super. Let's go. Det var han. Gucci-præben. Det kan du godt kalde det. Sådan. Oh, maiden kommer. Ja. Der er ikke match. Der er ikke match. Fuck. Jeg synes også, når jeg ser andre spille, så er det sådan noget 60 og sådan noget. Ja, det er true. Kan det passe, jeg så en, der havde en grappler i dag? Mm. Jeg læste den på Twitter om, at de skulle have puttet et eller andet våben ind. Uden at der rigtig været en update. Jeg synes, at der, jeg spækkede en med en grappler, der havde været død. Det er utænkeligt, den der kom ind så. Men det var sådan, den lignede ikke den gamle grappler. Nej, det er sådan en sådan harpun. Ja, lige mere sådan Batman grappler. Ja, det er vist noget med det, jeg læste. Jeg vidste ikke, at den var kommet ind. Jeg troede, den kom ind i morgen eller sådan noget så. Men du skulle vist kunne fange fisk med den, og så skader den også, hvis du rammer folk med den. Han er low ham her. Han nok. Jeg vender over. Finisher bare. Nice P. Ja. Oh my god. Vi fortsætter, hvor vi slap i går. Smart nok, fordi nu vil jeg ikke nå at spille så meget, så får vi alligevel en masse games ind, når vi dør hurtigt. Ja, ja. Det og hellere en masse games end få og så vinde. Ja, ja. Få, det, og så vinde, ikke? Det er kedeligt. Det gider vi simpelthen ikke. Det gider man ikke. Wait, den er, okay, der er to mænd i hovedet på mig. What the fuck? Hvor fanden kom de fra? Og de kom op? What? Jeg har harpunen! What? Jeg forstår ikke, hvad der skete der. Der kom sprang. Okay, men... Står der, hvad den skader? Okay. Kan du... Er du kig? 75. Okay. Okay, alle mine skud, de røg udenom ham. Det er jo så heldigt. Oh my god, det skrev om 23! Slængste game har været 4 minutter. 5 games.
2 minutter, 4 minutter, 3, 4, 2. Du skal ikke hånde mig, sagde jeg. Jeg sagde ikke hånde mig, din bitch ass. Jeg tog det. Jeg ved sgu, det er to forskellige. Girl, are you so lucky, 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 lucky. Jeg har fået to RPG'er i to kister. Men ham, hans ven, han havde skjold, som jeg første ham. Nice, kønne! Der var du. Knuckle gift. Jeg hostede faktisk lige melodien også, men ja, men det gør jeg ofte, når jeg hostede. Ah, okay. Det er lige sådan en rytme, Hans. Jeg ved ikke, hvor langt de kan skyde, egentlig. Nej, det er faktisk ikke længere idé om. Du havde ingen... Nej, selvfølgelig har du ikke det. Du havde ingen idé om, de var inde i spillet. Nej. Men jeg fandt en der. Nissel. Ja. Hvad farve er den blå? Ja. Lidt irriterende, at du ikke fandt en anden farve, så... Hvis der er en anden farve af den. Ja, yeah, true. Men det går meget, altså det hænger meget godt sammen med hvad hedder det, nogle af deres sådan fiskerspil i år, eller ja, yeah, der er meget fisk involveret. Ej, der er en harpoon. Oh, what? Ja, kom. Nej, du er ikke efter os. Okay. Hakuna Matata. Jeg tror ikke lige, at jeg tager den der harpun der lige nu. Jeg prøver bare lige at ramme dig med en harpun. Du kan ikke RPG mig. Jeg ramte ham 70. Det var 75 eller sådan der. Og jeg tror, at kom man ikke lidt tættere på dig også? Jo, jeg tror, det gør han også. Grapplede ham lidt. What the fuck? Jeg fik en achievement. Gjorde du? Ja. Jeg nåede ikke lige læse, hvad der stod. Ja, fuck. Det var ikke helt kæmpe ting, det der. Jeg ramte ham. Det er det eneste, jeg går efter. Det er det eneste, jeg går efter, det er at ramme ham med den her boom her. Det er lidt dumt, og det går også så dårligt, som det gør, men Kind of with the place. Vent. Lå den der RPG oven på mit kort, og så der... Det tror jeg. Og så røg den ned. Ja, som en kort, man kunne den kunne ligge på det. Ja, det gør den nok. Ny harpun! Harpun og Matata. Er det klogeste ord? Giv mig lige et vægshield eller så. Harpun og Matata. Et medkit hedder det. Big bowl. Åh, det kan jeg godt nå. Og fucking hell. Okay, så det man nå det. Ja, det skal jeg ikke. Prøv bare at redde min ven. Okay, så er hun. Okay. Jeg har det deres væg, er det ikke? I do not know. I can not. Jeg prøver bare at hjælpe min ven. Awww. Awww. Det tegner godt. Han der bag mig, han lader mig lige væk, ikke? Det var et nej. Det gør han nu. Ja. Nu gør han ja. Åh, det her. Okay. Jeg ved godt, du ikke har tid til det, men han dansede på mig. Ja. Okay, det var en god omvej, du fik taget ja, der. Ja, jeg troede den bare ind i den boks der. Og kisten. Så tag lootet ind. Han gør det, ja præcis. Wait. Hey, okay. Okay, det giver bare 100... Hvad var det? 100... Et eller andet, det virker det bare med en god tag. Super. Det var 159. Jeg tror, der skulle være to. Ja, det er også. Ja, kønne. Du er simpelthen en sweat, der spiller på den der. We in this.
Jeg var bare rigtig meget begyndt at bruge den der harpunen der. Harpunen mig i numsen. Jop. What? Hvad? Why you say jop? Ja, det vil jeg ikke. Gå ud og harpunen de fisk. Det skal jeg i hvert fald. Bagfra. Og det ved du godt, jeg godt kan lide sådan noget. Han er skaldet. Jeg lader dig på. Hvordan fanden har du stadig? Han, ja, han er et HP, ham er den, lige efter dig. Oh fuck, okay. Og så okay, jeg skal ramme ham den anden med 6 skud, og han dør ikke. Og så kommer han og rammer mig med 2. Jeg skyder i ham der 6 gange med en tag. Og han dør ikke. Og så kommer hans ven. Det er jo bøv. Og rammer mig 2 gange. Og han facer igen med et floor også. Er den også slået op med dig, den her hop? Ja, den er meget mærkelig. Meget orange, meget mærkelig, ja. Ja. Meget, lige om lidt, så dør du. Du bare laver et hot. Med han der? Ja. Okay. Okay, så holder jeg bare den her, fordi den er ikke vigtig. Så skal du bare, det kan godt være, det tager et par forsøg det her for mig. Men jeg holde konen, eller hvad? Ja. Så der er jeg lidt ved inde i din boks. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvor er det, man skal sigte henne? Du skal ramme sådan cirka her på. Ikke der. Jo. Nej, okay. Og så skyder du mod det hjørne herover. Ja. Du er død, åbenbart. Ja, det er fordi, jeg stod på rampen ved siden af, jeg kiggede. Ja. Han der. Hvad så hvis man... Den her kan du også godt, tror jeg. Så hvis man får den ned til sådan en one-shot, du behøver ikke at være så... Men hvis du så bare skyder og går fremad. Er du klar? Ja. Åh, vent. Jeg troede faktisk, jeg var ikke inde der. Er den ikke der? Nej. Okay. Der er nemlig sådan noget med, hvis man timer det helt rigtigt. Ja, sådan der. Nej. What the heck? Åh, nu holdt jeg ned. Det er måske... Vent lige, jeg skal lige finde sådan her, ja. What the heck? Jeg er in-game på den hårde måde. Simpelthen. Leave creative. Så har jeg et trick, jeg også vil vise dig, når vi lige kommer ind i et spil. Okay, du har simpelthen så mange tricks i dag. Jeg er tricksmasteren. De siger, har du noget i ærmen? Så siger jeg, ja, skæg, ballade og løjer og tricks. Uha. All I need is a harpoon. I have fishing rod. Perfecto. I am fishing. Må se. Hvordan? Hvordan gør man det? Kigger bare lige ned i jorden. Så kan man godt. Han harpoon. Hvad vil han gøre? Han er 70. Han er knocked. Han er harpuneret. Han er harpuneret af ham. Harpunis. Kan du også harpuneres, eller hvad? Okay, fuck. Han er en shotgun, ham der. Det kan jeg høre til. Det kan godt være, at jeg skulle have brugt et andet våben der i herinde. What? Hvis man kan se, det er en, der er en, der hedder Sut, en pik og dø. Ham skal vi finde nu, Fib. Hvor lander han? Ej. Ja, jeg kommer. Så går ned i hendes nade. Kommer der. Pis rart gjorde det dig. Bloom! He low. Ja, så low. Ja. Oh my god, vil han trap. Okay. Jeg har et sted, hvor vi lander nu, hvor vi overlever. Okay. Okay, det kommer lige om på bussen en lille smule. Og uanset hvad, så lander vi det, okay? Okay. Okay, vi gør det næste gang bussen er til det. Du vil ikke op til lyshuset, vel? Eller flytårnet? Nej, jeg vil ikke sige, hvor vi skal, men jeg vil gerne sige, at det ikke er der. Okay. Nej, og det er heller ikke det der hus, du altid drømte om at se, hvor der mange kister der er i det lille hus der. Hvad? Det er ikke det der hus, hvor du altid går og tænker, om der ikke er 1000 kister inde i det lille hus der. Jeg kan ikke forbinde sådan noget dårligt, tror jeg. Nej, det er der, du vil lande. Ja. Oh my god. Vi lander ikke i det her spil, fordi... Jeg er ret sikker på, at vi bliver contestet. Det er så det. Ja, jeg er også bange for hele serveren, eller noget.
altså der må være, der er sikkert en der er sikkert 100% chance for en blå kist. Og et airdrop, der lander på det, hvis man trykker på en knap. Og en lama, der sidder i badekar. En lama i badekar, det er rigtigt. Jeg ved ikke engang, hvad er lama. Hvad er en lama, det er så? Wow. Det er kønne. Okay, det er ikke engang et hus, jo, det er et skur. Jeg vil prøve at fiske med en harpun her. Nå ja. Oh, okay, Speedy Gonzales fish. What the heck? Det går hurtigt. Nej, jeg brugte den ikke. Hvad var den brugte skud på? Nej, en venlig her. Han er ramt med kolde her. Harpunede du mere? Nej. Nå, han er nok. Jeg har harpuneret ham. Nå, oh, okay. Han er low. Der er 1 HP, han er død. Jeg gav ham også lige en med raketten. Det er måske også en meget god idé lige at spise den og lige... Jeg kom bare hen til dig. Oh. Der er nogen i det område herovre. Åh, oh, der er nogen, der snart sniper for mig. Ja, det var nok det område der, faktisk. Han er ikke med skjold, han er low. Jeg kan ikke ramme noget. Kommer. Han er ikke low mere, han har drukket minis også. Han døde for damage. Nå, griner. Prop og flop. Prop og flop. Det er sådan en hurtig måde at fiske på. Ja, flop to pop. Ja, det er. Man det er faktisk. Hvad så, hvis man kigger lige ned og skyder med den? Ja, det er faktisk. Ej, og så alligevel ikke, fordi man kan jo ikke fiske uden da de der fiskehuller der. Jeg har fundet badekarret. Må vi både fundet en lama og et badekar. Wait, hvor er den her kiste hen, Mathia? I badekarret. Ja, ja. Oh my god, kunne I lige være, drenge? Jeg har løbet hele det game her. Det sidder fast, ja. Oh, fuck. Der er en ind i min boks. 93, super. Hold med kæld. Hold med fight, hold med fight. Ja, ja. Han døde. Nice. Altså, der er nogen over bakken her, der står og skyder på os. Prøv lige at snige mig lidt op, så jeg kan få et snipe på ham. Jeg skulle nok døde her. Ja, jeg prøver, så jeg kan få et snipe på ham her. Nå, jeg er i lag nu for bakken. Han er nok en her. Nice. Prøv at res. Det får du klart, ja, jeg prøver bare lige at holde mig live på den der sniper langt. Han er død i begge to dage tilbage. Han er alene ham, der står på lang afstand. Jesus Christ, mand. Jeg får 0 kills i dag, ikke? Ja, hun er. Yeet! Ah. Han er ramt med RPG. Kabum! Jeg tror ikke, han var... jeg tror ikke, han var tilfreds. Det er det første 0 kill game jeg har fået i, jeg ved ikke hvor langt. Ah, det var også jeg var så utroligt, at jeg fik nogle kills, for der var fem gange inden meget. Ja. Yeah. Lidt ærgerligt, jeg ikke havde den der harpoon gun til sidst, men ja, den var nødt til at smide for nogle midcatch, jo. Ja, det var nok en meget god kill. Ja, det tror jeg. Altså, det var også den end. Ja, vi kunne ikke komme længere væk fra der, hvor vi startede. Nej, det er faktisk, det vil være svært i hvert fald. Men vi vandt der. Vi er vandt. Så det er faktisk 100% win rate, mens vi vandt derovre. 100% har på hundens spawn rate. Tricks you didn't know existed in Fortnite. Top 10 funny best moments in yes. Anime. Yes, nemlig. Når vi skal til World Cup, ikke? Ja. Så er det her, vi lander. Okay. Det er en deal. God, det er svilling. Yes, I'm Adams. Det var noget af en feeling, du havde der. Ja, det var. Det feeling, vi havde. Det var det faktisk. Jeg går lige ned til det her lille fiskehus, og ser om jeg kan få en harpoon. Harpoon tang. Altså, kom de ud af den der med fiskestangen i, eller lagde den bare på siden af? Nej, den kom ud af, når jeg slog på den. Ah. 25 spillere tilbage! What? Der har været en streamer inden, og så døde han bare tidligt, så alle hans streamer. What? Var der 100, da vi startede? Oh, zombies. Som ikke åbner. Helt centralt på mappet er der en kiste, som ikke åbner. Det virker lidt mærkeligt. I hear snipers. I have a harpoon. Don't touch my harpoon tang. Er harpooner mig? Don't do that. Blev du harponeret?
en gang er. Døde du ham? Jeg har harpunet ham, det døde. Hvorfor? Han er harpunet. Ja, altså ham her er den ene, han er død. Den anden, han er stadig i live. Ja, ham er jeg på. Han er på mig, altså vi er på hinanden. Han er mere på mig, end jeg er på ham. Oh. Okay, jeg tror, jeg skal lige på den spytten. Han er 75. Jeg går meget efter at få mig den her pun her. Han er fedt! Det er tabunet, mate! Ej, mit spil, det crashede! Nej! Why? Så får man lige harpoon kill. Og så bliver man bare straffet på det groveste. Så bliver man harpoonet. Det gør man simpelthen. Fuck you, epic! I got harpooned in the... But yes, super. Okay, jeg vender lige der spil så. Okay, så jeg låter jeg lige stille ind, Jens. Bare helt stille. Jeg havde fire... Du skal fjerne væggen. Løber du så lige ud? Nej, du står bare stille. Du står med dem i hånden. Hold kæft, du teaser mig! Ej, det er ondt, det kan jeg godt sige. Jeg havde fire minis, tror jeg. Jeg nåede drikke to. Ja, jeg har fire minis. Ej, det er sgu da også... Et af træls. Der er seks tilbage. Og jeg sætter mig i en OG busk. Oh, helt små okay, der. Det er lort, der sidder og snipe i, ja. Det er lort, der sidder og snipe igennem. Jeg venter bare uden at få kill. Mange kills har du? Han vil stadig. Det er consistent, må man sige. Det har jeg altid været. Consistently inconsistent. Ish. Men er han virkelig gamer? Oh. Jeg kom igennem! Han satte så bare en trap mere. Nej, han satte flere traps. Ah, fuck han. Jeg kom ellers igennem på døren, mand. Han havde sat en trap der, hvor jeg stod, og så, havde jeg lavet dørtrækket der. Så kom jeg igennem. Så satte han så bare nogle linjer. Det var lidt... Ja.